hyggelig å se så mange her. Jeg håper vi får noen spennende timer sammen. Og nå skal jeg være ganske rask og gi ordet videre til Jakob Holm, dansk forfatter, som har skrevet boka Meningen med det hele, å være, elske og å dø. Han skal gi oss en liten sving inn i filosofiens verden, og jammen skal vi ikke få med noen råd på vei her. Så vær så god, Jakob, ordet er ditt. Normalt så bor og arbejder jeg i London, hvor jeg arbejder på den danske ambassade som presseattaché og leder af afdelingen for kultur, kommunikation og public diplomacy. Så hvorfor skrive en bog om meningen med det hele? Det har jeg gjort, fordi siden jeg var 17 år gammel, har jeg beskæftiget mig rigtig meget med eksistentialisme. Og hvorfor har jeg det? Det har jeg, fordi mine forældre, de blev skilt, da jeg var 17 år. Og så er der sikkert mange, de ville måske være sådan begyndt at drikke eller gjort andre ting. Jeg gik hjem og læste Sartre og Camus og alt muligt andet godt. Desuden så er jeg far til tre teenage-døtre. Og som så mange andre piger, så slås de selvfølgelig også med livet og ligesom at finde deres vej i livet. Desuden, før jeg kom til London, der var jeg lektor i skandinavisk litteratur og kultur på The University of Texas i Austin. Og der, der underviste jeg faktisk i Kierkegaard og eksistentialisme. Og jeg tænkte, det kunne være interessant at undersøge, hvad kan eksistentialismen nu? Fordi eksistentialismen havde jo sin storhedstid for 60-70 år siden. I min bog gennemgår jeg de vigtigste filosofer i den eksistentialistiske tradition, men jeg analyserer også film og bøger, der har eksistentialistisk indhold. Det kan være Bergman, det kan være Knausgård og andre. Og desuden giver jeg en lang række gode, praktiske livsråd. Så det er ikke nogen akademisk bog, men en bog for alle, der slås med eksistensen. Og jeg kommer ikke sådan og fortæller jer, hvad meningen med det hele er. Det er op til den enkelte at finde ud af. Men jeg anviser veje at gå for at finde mening i tilværelsen. Men hvad er eksistentialisme egentlig? Eksistentialisme er en filosofi, der sætter individet og dets eksistens i centrum. Det vil sige det konkret levet liv. Det ser vi også i et par af eksistentialismens mest berømte udsagn, nemlig Kierkegaards tanke om, at subjektiviteten er sandheden, og Sartres forestilling om, at eksistensen går forud for essensen. At eksistensen går forud for essensen, det betyder helt konkret, at vi skaber vores egen tilværelse igennem sådan de valg og handlinger, vi foretager. Så der er ikke noget i os som sådan, der bestemmer retningen for vores tilværelse. Og det betyder også for eksempel, at man kan godt sige, at jeg er modig. Men jeg er kun modig, hvis min sidste handling var modig. Der er ikke noget sådan i mig, der gør, at jeg er modig som sådan. Der er ikke nogen essens i mig. Det er kun mine handlinger, der viser og afgør, om jeg er modig for eksempel. Men hvordan kog alle de her filosofer og hele den eksistentialistiske tradition ned til et foredrag her på en times tid? Det vil jeg gøre ved at give jer 9 gode råd i dag. 9 gode råd til, hvordan man kan leve sin tilværelse eksistentialistisk. Og det første råd, det lyder sådan her. Man er åben, man forholder sig åben til det at være menneske og til sin egen identitet. Det er fordi, der som sagt ikke er nogen essens i os. Det vil sige, en eksistentialist siger aldrig, sådan er jeg. Men det er der mulighed for at blive. Der er mange mennesker, de tænker om sig selv, om jeg er sådan, og jeg er sådan, og jeg er sådan. Det gør en eksistentialist aldrig. For på den måde låser man sig fast.
Sartre, han siger også, at vores bevidsthed, det er intet. Det vil sige, at vores bevidsthed, det er alle de forestillinger, vi gør os om den måde, vi kan leve vores tilværelse på. For eksempel så kan I sidde, I måske nu og tænker på, hvad I skal lave til aftensmad. Det er jo selvfølgelig intet som sådan. I har ikke lavet aftensmad endnu, men I forestiller jer, hvad I kan lave til aftensmad. Det er også derfor, at Sartre siger, at vores bevidsthed er intet. Vi kan altid forestille os noget andet. Og det bør selvfølgelig også gælde os selv. Vi kan forestille os alt muligt om os selv. Og leve på en helt anden måde, end vi gør. Nu har vi alle sammen selvfølgelig forskellige forudsætninger. Jeg kan ikke blive verdens bedste skakspiller, men jeg kan måske lære at spille skak, sådan nogenlunde. Så det handler om at undgå at sige, at jeg er ikke skakspiller, fordi det behøver jeg ikke at være. Jeg kan jo ændre det, sådan så jeg faktisk lærer at spille skak. Så på den måde kan vi hele tiden overskride vores egne grænser. Jeg kan som sagt måske ikke blive verdens bedste, men jeg kan det mindste lære at spille sådan nogenlunde. Deraf følger også, at en eksistentialist aldrig sætter andre mennesker i bås eller sig selv. Kernen er med andre ord, at man ikke skal sådan have et objektivt syn på sig selv eller på andre mennesker. Vi må ikke låse hinanden fast i den måde, vi kigger på hinanden. Vi skal være åbne både for os selv og åbne for andre mennesker. Det er også derfor, tænker jeg, at der er så mange konflikter, for eksempel i familier. Fordi det, der tit sker i familier, det er, at man låser hinanden fast. Man tænker, som man kan være søn for eksempel, så tænker man, at ens mor eller far kigger på en på en meget bestemt måde, som man ikke er. Og det er tit det, der sker i familier, at det er derfor, der tit er konflikter i familier. Det kan også være mellem kone og mand, hvor konen eller manden føler sig låst fast i den måde, som partneren ser på vedkommende på. Så på den måde, for også for at undgå konflikter, der tænker jeg også, det er vigtigt, at vi åbner os op for andre mennesker, og åbner os op for, hvordan vi ser os selv og hinanden. Så det var den første gode råd. Vær åben i forhold til, hvem I er, og vær åben i forhold til andre mennesker. Det gode råd nummer to lyder sådan her. Man omfavner spændingerne i livet, og forsøger ikke at opløse dem. En eksistentialist ved, at sådan en evig harmoni, det når man ikke. Fordi vi mennesker har et behov for at sætte vores vilje og fri vilje på spil. I kender Nietzsche. Nietzsche talte om viljen til magt. Og også i Dostojevski i bogen Kældermennesket viser, at vores natur er kendetegnet ved, at vi vil sætte vores frie vilje på spil. Uanset konsekvenserne. Især når vi føler os regnet ud eller låst fast, så er det, at vi nok skal vise omverdenen vores frie vilje. Og jeg tror også, det er også derfor, at mennesker tit opfører sig destruktivt. Det kan også være i forbindelse med skilsmisse etc. Det er virkelig et forsøg på at sætte sin eksistens igennem og blive tydelig. Så på den måde når vi aldrig sådan et, stadie af harmoni. I kender det måske også selv. Når jeg har besteget et bjerg, jeg elsker at gå i bjerge, så nyder jeg det 10 sekunder, og hvad gør jeg så? Så kigger jeg mig om efter det næste bjerg at bestige. På den måde når vi aldrig hen til et sted af evig harmoni. Det tror jeg, vi skal acceptere som mennesker, og omfavne spændingerne, i stedet for at forsøge at opløse dem. Så på den måde erkender en eksistentialist også menneskets mørke nuancer, og tror ikke på, at mennesket kan blive perfekt. Betydninger af mørke stemninger er også meget stor i eksistentialismen. Kierkegaard talte om angst, Sartre om kvalme, Camus om absurditet. Og det er ikke noget, vi skal underkende. Vi skal leve med dem og omfavne dem. Det skal vi gøre ved hjælp af forpligtelse og humor. Problemet er, at de her stemninger, de ødelægger os, hvis vi jagter perfektion og lykke, og så lærer vi på den måde intet. Og det værste er jo også, at mange af os har et krav
til livet om, at vi skal være lykkelige. Men vi har ikke krav på noget som helst. Jeg tror derimod, at kravet om lykke gør os ulykkelige. Og vi bliver nødt til at acceptere, at livet også kan gøre ondt. For tilfredse, sådan helt tilfredse, bliver vi jo aldrig, tænker jeg. Så derfor er råd nummer 2, omfavn spændingerne i livet og forsøg ikke at opløse dem. Råd nummer 3, hvis man skal leve eksistentialistisk, det er, at man tager ansvar for sin egen frihed og for andres. En eksistentialist skyder ikke skylden på andre, men former sit liv frit igennem handling. En anden eksistentialist, Hannah Arendt, hun sagde også, at frihed udmøntes kun i handling. Det er kun, når vi agerer, når vi handler i verden, at vi er virkelig frie. Og en anden eksistentialist, Viktor Frankl, han sagde, at alt kan tages fra et menneske, undtagen én ting, at vælge sin holdning til et givet sæt af omstændigheder. Og Viktor Frankl, han sad i koncentrationslejre under 2. verdenskrig, og selv der, selv når folk, alt var taget fra folk, så havde de friheden til at vælge, hvordan de ville forholde sig til det, der skete til dem. Selv Sartre, han siger også, at en mand i kørestol er også fri. Og vi kender det måske selv. Det kan være 2 mennesker, vi kender, der bliver skilt, eller 2 mennesker, der bliver fyret fra deres arbejde, og de reagerer helt forskelligt. Og vi kan tage eksemplet med manden i kørestol, der har været ude for en bilulykke. En sætter sig hjem og spiser chips og drikker øl og ser Netflix, og den anden begynder at køre kørestolsrace og deltager i de olympiske lege. Vi har altid friheden, uanset hvad der sker i vores tilværelse. Det vil sige også, at en eksistentialist ser aldrig sig selv som et offer, men spørger sig selv, hvordan man kan ændre betingelserne og sin egen indstilling til dem. Der sker jo så mange ting med os, som vi ikke kan kontrollere, men vi kan altid kontrollere vores egen reaktion på det skete. Der sker en masse ting til os, som sagt, i vores tilværelse, vi ikke har styr på, vi ikke kan kontrollere. Men hvad der sker, men vores egen reaktion, kan vi kontrollere. Og hvor mærker vi egentlig, at vi er sådan helt frie? Ja, ifølge Sartre, så gør vi det, når vi er oppe i højden. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er bange for højder her. Sartre siger, at vi ikke er så meget bange for højder, men vi er bange for, hvad vores selv vil gøre om lidt. Det selv, det menneske, jeg er, om et halvt minut, vil det smide mig i afgrunden, eller vil det ikke? Og det viser bare, at vi altid har den frihed. Vi er meget bevidste om den frihed, når vi er oppe i højden. Så råd nummer 3, det er, man tager ansvar for sin egen frihed og andres. Råd nummer 4, det lyder, at man ved, at man kun kan indtage et subjektivt ståsted, og et objektivt perfekt bliver man aldrig. Det vil sige, at 2 plus 2 er 4. Det kan aldrig være nogen sandhed for mig. Min sandhed er derimod, at jeg elsker mine børn. I elsker ikke mine børn, men jeg elsker mine børn. Det er min sandhed. Og det er den højeste sandhed for mig. Den der uvidshed, man har omkring kærlighed, for Kierkegaard var det selvfølgelig Gud, men jeg tænker, at det kan også være kærlighed i virkeligheden, for det kan aldrig bevises. Det kan være, at jeres mand eller kone siger til jer, jeg elsker dig, og det er der uvidst, man kan jo ikke bevise det, vel? Og det er det, at, men det er den vigtigste sandhed, som I lever på. Det vil sige, de sandheder, der er de vigtigste for os, de er i virkeligheden subjektive og kan ikke være objektive. Man må virkelig inderligt tro, at man er elsket, når den anden siger, jeg elsker dig. Så det er også derfor, at i eksistentialismen, der løber sådan en skepsis over for et objektivt syn på mennesket, og en kamp for at se mennesket i al sin lidenskabelige herlighed.
Det gælder også tænkere som Nietzsche, Heidegger og Camus. Man kan også sige det på en anden måde. En eksistentialist gør ikke sig selv til sådan en ydre ting, der skal optimeres og finpudses, men lever sit liv indefra og ud. Og det er jo blevet sværere og sværere i vores tid, tænker jeg. For vi har så meget fokus på alt, hvad der kan måles og vejes. Vi får at vide, hvor meget vi skal sove. Vi får at vide, hvor meget vi skal spise. Vi får at vide, hvor meget sex vi skal have for at være sunde. Og vi har skridttællere, der tæller, hvor mange skridt vi skal tage. Og på den måde, så får vi jo nemt sådan et objektivt syn på os selv, i stedet for at leve sådan indefra og ud, og være optaget af skønheden og kærligheden og lidenskaben. Når vi går igennem den smukke efterårsskov, så skal vi jo nyde skoven. Så skal vi ikke kigge på vores Apple Watch og se, hvor mange skridt vi har gået. Og det er det, der er forskellen på, om man lever sådan objektivt, der tæller man sine skridt, eller om man lever subjektivt og nyder efterårsskoven. Og Kierkegaard, han taler også om forskellen mellem den ydre historie og den indre historie. Den ydre historie, det er jo sådan vores CV. Hvor den indre historie, det er jo det, vi ligesom har oplevet undervejs i vores tilværelse. Og desværre, tænker jeg også i vores samfund, så har vi rigtig meget fokus på den ydre historie. Det er også den historie, vi fortæller, når vi sidder til et selskab. Så fortæller jeg jo min ydre historie. Man fortæller om sine succeser. Men den indre historie, det er jo, hvordan vi har oplevet det liv, vi har levet. Så jeg tænker også, at næste gang, hvor vi sidder til et selskab, og vi sidder ved siden af nogen, hvor vi tænker, det var dog en kedelig ydre historie, så lad være med at vende dig bort, men spørg interesseret til vedkommendes indre historie. For det kan jo have været en fantastisk, dramatisk historie, selvom at vedkommende måske ikke har haft noget spændende job. Man kan for eksempel også se det i en roman som Stoner af John Williams. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender den roman. Det er en fantastisk bog om Stoner, som udadtil har en meget, meget kedelig, trist tilværelse, men inde i Stoner, der føles det som et stort, dramatisk liv, han har levet. Så derfor så lyder råd nummer 4, som sagt, man ved, at man kun kan indtage et subjektivt ståsted, og objektivt perfekt bliver man aldrig. Råd nummer 5 lyder sådan her. Man erkender sin egen skrøbelighed og andres. En eksistentialist ved, at det er svært at være menneske, og man aldrig er det samme som sine præstationer og sin performance. Fordi alt for mange mennesker, de sætter jo lighedstegn mellem kan og er. Og især unge mennesker, og ikke mindst piger, sætter meget stort lighedstegn mellem kan og er. Det vil sige, har de fået en god karakter, så er de et godt menneske. Men de to ting er jo to vidt forskellige ting. At du kan være god til matematik, at du kan matematik, siger jo intet om, hvem du er som person. Så som eksistentialist, der tager vi udgangspunkt i ligheden med andre. Det er udgangspunktet, ikke forskelle. Så en eksistentialist finder altså hjem i verden ved at forholde sig til den med taknemmelighed og ikke ved hjælp af styrke. Jeg tænker, det er også den eneste måde, at man virkelig skaber dybe relationer til andre mennesker. Det er, når man ser lighed med det andet menneske, i stedet for at se forskelle og tænke, hvor er jeg klogere, bedre, smartere end det andet menneske. Derimod skal vi lede efter ligheder. Det er også derfor, at mødet med den anden eller næsten spiller en central rolle i megen eksistentialistisk filosofi, og litteratur som en måde at vågne op til livet på. Der er også en meget fantastisk eksistentialistisk filosof, jeg er meget glad for, der hedder Martin Buber.
Og han taler om forholdet mellem jeg-du på den ene side og jeg-det på den anden side. Et jeg-du-forhold, det er, når man ser det andet menneske i sin helhed. Et jeg-det-forhold, det er, når man egentlig ikke ser det andet menneske. Jeg ved ikke, om I kender det. I har måske nogle venner, hvor I tænker, de ser jeg ikke rigtigt. Det, de taler til, er et billede, de har ind i hovedet af, hvem I er. De taler ikke til jer som det menneske, I er i jeres helhed. Og på den måde har man et jeg-det-forhold. Og det, vi skal stræbe efter i verden som mennesker, det er selvfølgelig at have jeg-du-forhold til andre. Så det rent menneskelige i os, det er ikke i mig som sådan. Det rent menneskelige, det er i mødet mellem jeg og du. Så nummer 5, det var altså, at man erkender sin egen skrøbelighed og andres. Nummer 6 lyder sådan her. Man kæmper for at blive autentisk og undgå at blive et mand. Da jeg voksede op, der sagde min mor hele tiden, det gør man ikke. Hvem er det mand? Ja, det er et godt spørgsmål. Og meget eksistentialisme handler om, at man skal undgå at blive et mand. Og døden, som nu er vores tema, er central i den sammenhæng. Heidegger, han havde begrebet væren hen imod døden. Det vil sige, det er kun ved at favne sin egen død, at man begynder at leve sit eget liv. Og pointen er, at alt kan udliciteres til andre. Altså man kan få andre til at give sig tøj på, og man kan få andre til at lave mad for sig, man kan få andre til at gøre rent for sig. Det eneste, man ikke kan få andre til at gøre i sit liv, det er faktisk at dø. Det bliver vi nødt til at gøre selv. Og det er vigtigt, fordi hvis man virkelig erkender det, at man kun kan dø sin egen død, og det ikke kun er, og det ikke kun er naboen, der dør, men at man også selv gør det, så på den måde, så begynder man også at leve sit eget liv. Og på den måde, der bliver man også mindre optaget af, hvad man mener. Man får fokus på eksistensen på den måde, og man siger jeg i stedet for man. Så en eksistentialist tager derfor udgangspunkt i egne lidenskaber, og ikke den offentlige mening om dit og dat. Vi hørte også i Simone de Beauvoirs mest berømte udsagn, når hun siger, at man ikke fødes som kvinde, men bliver det. Og det betyder selvfølgelig også, at der ikke er nogen essens, femininitetsessens som sådan, men at man bliver gjort til kvinde. Fordi kvindekønnet i høj grad var defineret af manden. Men kvinden er ikke nogen mand, men skal også blive et jeg. Og det var selvfølgelig også hele Beauvoirs pointe. Og vi ser det hos alle eksistentialisterne. De hader det der mand, som jeg også gjorde, da jeg voksede op, og min mor hele tiden sagde mand. Kierkegaard talte om troens ridder. Nietzsche talte om overmennesket. Camus talte om oprøreren, og Sartre og Heidegger talte om det autentiske individ. Og vi ser det også hos Hannah Arendt, når hun talte om ondskabens banalitet. Eichmann var jo på den måde bare et mand. Han var ikke ondskaben selv, men han var bare et mand, der havde gjort, hvad han havde fået besked på. Så alle eksistentialister, de går imod den offentlige mening. De går imod, at man underordner sig et mand. Og det gør Kierkegaard for eksempel også. Kierkegaard er jo kendt som den der kristne tænker, men Kierkegaard, han hadede faktisk den danske folkekirke. Og det gjorde han, fordi i den danske folkekirke, de sagde bare mand. Det var som en frakke, de tog på kristendommen. Det var ikke ægte, det var ikke noget, der kom indefra. Man gik bare i kirke, fordi det gjorde man. Og på den måde var Kierkegaard også en klar fortaler for, at vi på den måde skulle blive autentiske. Vi skulle sige jeg,
og vi skulle gøre det overbevisning, når vi gik i kirke, og ikke bare gøre det, fordi det så pænt ud, og naboen også gik i kirke. Så derfor lyder nummer 6, råd nummer 6, man kæmper for at blive autentisk og undgå at blive et mand. Nummer 7 lyder sådan her. Man griner lystigt af sig selv og livets absurde paradokser. En eksistentialist, tænker jeg, finder morskab i livets mange umulige modsætninger. For opløses kan vi ikke, det har jeg nævnt tidligere, så vi må grine af dem i stedet for. Og det er også det, Camus han tænker på i forbindelse med det absurde. Det, er den der, det kan være den der følelse af, at for eksempel, at konen hun vågner ved siden af manden, og pludselig ser hun ham, som han er, ikke som han bør være. Det vil sige, at han kommer aldrig til at ligne Ryan Gosling, eller hvad ved jeg, og hun har bare, at det er, vores, det er os selv, der ligesom putter følelser ind i, i ting. Og det er det, der giver den der følelse af det absurde, det er, når vi er klar over, at det sådan set er os selv, der har ladet verden med værdier og med følelser. Så det, og det er Camus' pointe, at vi skal lade være med i udgangspunktet at håbe, at vores mand, skulle jeg til at sige, nogensinde kommer til at ligne Ryan Gosling og forholde os til personen, som han er. Det ser vi også i Sisyfos-myten. Og pointen med Sisyfos-myten, det er jo, at guderne kan ikke ramme Sisyfos. Fordi Sisyfos, han har kun foragt og håber ikke på noget bedre. Sisyfos lever ikke livet efter, hvordan det bør være, og derfor anser Camus ham også for lykkelig. Sisyfos siger ja til sin skæbne. En eksistentialist er altså ikke bange for at miste og håber ikke på noget bedre. Og det tror jeg er meget, meget vigtigt. Og det handler igen om den der, at have den rigtige indstilling. Det ser vi også i Camus' mest berømte bog, Den Fremmede, hvor Meursault, som har slået en araber ihjel, til slut i bogen, egentlig føler sig hjemme i verden. Så pointen for Camus, det er, at det er kun ønsket om noget andet og mere, der medfører lidelse. Hvis man siger ja til sit liv nu, som det er, så er man jo tilfreds. Og det tænker jeg faktisk er en rigtig, rigtig vigtig pointe. At sige ja til livet, som det er, i stedet for hele tiden at ønske, at det skulle være anderledes. Og hele tiden tænke, hvordan det bør være. For hvis vi hele tiden har fokus på, hvordan det bør være, så tvivler jeg på, at vi lever livet fuldstændigt. Så derfor, som sagt, så skal vi grine. Og det er jo også på den måde, og på den måde omfavne tilværelsen. Så derfor lyder nummer 7, som sagt, man griner lystigt af sig selv og livets absurde paradokser. Nummer 8 er en af de vigtigste, tænker jeg, og det lyder sådan her. Man er konstant opmærksom på alle de gange, man via fortællinger prøver at bedrage sig selv. Det er jo vi simpelthen så gode til som mennesker. Det er jo selvbedrag. Vi fortæller jo os selv hele tiden historier om os selv, hvor vi altid kommer til at se lidt bedre ud, end vi i virkeligheden nok var i en given situation. Så en eksistentialist stiller altid kritiske spørgsmål til de historier, som vedkommende fortæller sig selv om sig selv. I kender det nok. Der er mange mennesker, de stiller ikke nødvendigvis altid lige spørgsmål til sig selv om sig selv. Sartre han har et meget, meget fint begreb til at beskrive det, og det hedder ond tro. Det er, når vi selvbedragerisk ikke tager friheden på os. Og Sartre han har et eksempel med en kvinde, der er på date. Og hendes date tager hendes hånd i sin. Så kan hun gøre to ting. Hun kan tage den til sig, eller hun kan bevidst lade den ligge i mandens hånd. Men Sartre fortæller, hvordan hun gør noget helt tredje. Hun lader, som om det ikke er hendes hånd.
Og det tænker jeg er en rigtig fin pointe, det der med, at hun i stedet, hun tager ikke friheden på sig og siger, ja, du må godt holde min hånd, eller nej, det må du ikke. Hun tænker, nå, det er nok ikke min hånd. Altså, på den måde, så tager hun ikke friheden på sig. Og så kan hun jo bagefter kan hun jo fortælle en historie om, hvordan den der date var til sig selv. I Kierkegaards fantastiske værk, Sygdommen til døden, der viser han også mange eksempler på, hvordan vi handler, fordi vi ikke vil være det selv, vi er. Hvordan vi ønsker, at det bliver opløst, fordi vi ikke kan rumme den fortvivlelse, vi har i os. Og jeg tror også, at det er meget begær efter titler og relationer handler om. For eksempel manden, der vil være direktør. Og hvorfor vil han så gerne være det? Det vil han, fordi når han får titlen direktør, så tror han, at han bliver et helt andet selv, end det selv, han ikke vil være. Det kan også være kvinden, der vil elskes, fordi når hun bliver det, så er hun ikke det selv, hun er, når hun er alene. Det tror jeg, vi skal være meget bevidste om. Så på den måde, så kræver en eksistentialist ikke svar af livet, men prøver at besvare de spørgsmål, som livet stiller i form af nye mennesker, lidelser, udfordringer etc. på bedst mulig måde. Så vær opmærksom på jeres selvbedrag, skulle jeg sige, fordi ofte der handler det om, at vi vil være et helt andet selv. Så nummer 8 lyder altså, at man er konstant opmærksom på alle de gange, man via fortællinger prøver at bedrage sig selv. Nummer 9 og det sidste gode råd, jeg vil give jer, det er, at man lever efter ideen om, at meningen ikke findes i en selv, men derimod i at forpligte sig på noget, der ligger ud over en selv og i ens relation til verden. Kort sagt, så er der ikke nogen mening i mig som sådan. Fordi hvis jeg prøver ligesom at skal definere, hvem jeg er, og skal sætte en masse ord på det, det løber som sand gennem fingrene på mig. Der er ikke nogen mening i mig som sådan. Mening opstår i relation til verden, den opstår i relation til andre mennesker. Så der er ikke noget svar som sådan. Og derfor er jeg også sådan meget kritisk egentlig over for hele den der sådan, mindfulness, og hele den der med, at folk skal virkelig sidde og føle og mærke efter. Nej, de skal ikke sidde og føle og mærke efter. Man skal ud i verden. Man skal ud møde andre mennesker, og man skal ud og gøre ting. Man skal ikke sidde hjemme i sin stue og tænke over, hvem er jeg? Hvad føler jeg? Det kommer der ikke noget godt ud af. Fordi meningen bliver til, og vi vokser som mennesker i relation til hinanden. Fordi, igen, jeg siger, spørgsmålet om, hvem jeg er, det er jo ubesvarligt. Man bliver tosset af at tænke over det. Altså, det er meget bedre at gå ud og være noget for andre mennesker på den måde. Og Kierkegaard, han talte selvfølgelig meget om at forpligte sig. Og det var at forpligte sig på Gud. Men for mig kan det også være i form af kærlighed, og i mange andre af livets forhold, hvor vi forpligter os. Og jeg tænker virkelig, at man bliver først til som menneske, når man forpligter sig på noget uden for sig selv. Vi kan også se det i forholdet mellem lykke og mening. Der er lavet en masse undersøgelser, der viser, når man bliver forældre, når man bliver far eller mor, så bliver man faktisk mindre lykkelig. Man har færre penge, man har mindre sex, man sover dårligere osv. Men der er jo ikke noget, der er så meningsfuldt, som at kigge ind i øjnene på det lille barn. Så derfor så tænker jeg, at meningen, det er noget, vi skaber i relation til hinanden. Det er noget, når vi forpligter os på noget i verden. Hvor lykken, det handler om mig og min tilfredsstillelse. Og det kommer der aldrig nogensinde noget godt ud af. Det er derfor, og jeg også har skrevet den her bog, det er fordi vi netop skal fokusere på meningen, som ikke, som jeg siger, findes i mig og min egen sådan tilfredsstillelse, men findes i relation til andre mennesker, findes i relation til verden. Så det handler om at se ud, og ikke om at se ind. Og vi ser det også i Viktor Frankl, som jeg nævnte tidligere. Han har ligesom tre måder, vi kan skabe mening på i vores tilværelse. Vi kan gøre noget, vi kan møde nogen, og så kan vi skabe mening via vores holdning til lidelse i vores tilværelse. Så på den måde så handler det om at komme ud over sig selv.
For som han siger, Viktor Frankl, og det synes jeg er så smukt og rigtigt, og det vil jeg også gerne slutte med, vi er aldrig mere menneskelige, end når vi er absolut selvforglemmende. Og det tænker jeg er en rigtig, rigtig fin pointe. Det er, når vi glemmer os selv i samvær med andre mennesker. Det er, når vi glemmer os selv, når vi går på et bjerg. Det er, når vi glemmer os selv i kærlighed. Og når vi gør noget, at vi er allermest menneskelige. Og det tænker jeg er en vigtig, vigtig eksistentialistisk pointe, fordi alle de her unge piger, som også har det svært og som lider, de skal ud af deres eget hoved, de skal ud i verden, ud og gøre ting, og ikke sidde derhjemme og føle efter, hvordan har jeg det dog, for det får de det ikke bedre af. Og det var der, også det, der var, det har jeg fortalt mine teenage-døtre rigtig mange gange. Gå nu ud i verden, gå ud og gør ting, gå ud og snakke med mennesker, gå ud og møde mennesker, og være åben over for andre mennesker. Så for lige at samle op på mine 9 gode råd her. Så det første, det lød, man forholder sig åben til det at være menneske og til sin egen identitet. Nummer 2 lød, man omfavner spændingerne i livet og forsøger ikke at opløse dem. Nummer 3 lød, man tager ansvar for sin egen frihed og andres. Nummer 4, man ved, at man kun kan indtage et subjektivt ståsted, og at objektivt perfekt bliver man aldrig. Og nummer 5 lød, man erkender sin egen skrøbelighed og andres. Nummer 6 lød, man kæmper for at blive autentisk og undgå at blive et mand. Og nummer 7 var, man griner lystigt af sig selv og livets absurde paradokser. Og nummer 8, man er konstant opmærksom på alle de gange, man via fortællinger prøver at bedrage sig selv. Og sidst, men ikke mindst, man lever ud fra ideen om, at meningen ikke findes i en selv, men derimod i at forpligte sig på noget, der ligger ud over en selv og i ens relation til verden. Tak for det.